Hvad nu hvis vores univers ikke var unikt, men i stedet en del af et uendeligt hav af universer, hvor alt og alting er muligt? Nej, det er ikke noget fra Marvel-film eller science fiction. Tværtimod kan de takke videnskaben for ideen til multivers. Ideen om et multivers er nemlig noget, som nogle forskere tager meget alvorligt. Så på opfordring fra en af jer seere kaster vi os over parallelle universer. Kan det virkelig passe, at vi lever i et multivers? For at forstå, hvorfor ideen om flere universer bliver taget alvorligt, skal vi skrue tiden tilbage. Længere. Fortsæt. Og stop. Mindre end et sekund efter Big Bang, hvor vores univers udvidede sig fra et ufatteligt lille og varmt punkt til det gigantiske univers, som vi kalder vores hjem. Her i universets barndom blev de såkaldte naturkonstanter skabt. For eksempel lysets hastighed, tyngdekraften og op til 30 andre. Listen varierer alt efter, hvem du spørger. Konstanterne definerer, kort sagt, hvordan vores univers er skruet sammen. Og det er ikke lige meget, om lysets hastighed er 100.000 eller 300.000 km i sekundet. Hvis nogle af naturkonstanterne bare var en smule anderledes, så ville universet være fuldstændig dødt. Vi kan jo se på, hvad der sker, hvis vi justerer den stærke kernekraft. Naturkonstanten, som holder sammen på protoner og neutroner i atomkerner. Uden den stærke kernekraft ville vi ikke have kulstof. Den vigtigste byggesten, som vi består af. Og ilt. Noget, som vi selvfølgelig ikke kan leve uden. Havde den stærke kernekraft været en promille stærkere, ingen ilt. En promille svagere, intet kulstof. Det ville simpelthen ikke være muligt at binde universets byggeklodser sammen til at lave de to grundstoffer. Så da de kosmiske terninger blev rullet, og naturkonstanterne blev fastlagt, skulle det altså ikke gå særlig meget galt, for vi fik et univers, hvor vi ikke kunne eksistere. Med teleskoper og kompleks matematik har forskere fået viden helt tilbage til minuttet lige efter Big Bang. Problemet er dog, at alt før, og altså også det øjeblik, hvor naturkonstanterne kom til verden, stadig er et mysterie. Det giver os to muligheder. Vores univers er det eneste univers, og vi er jo bare utrolig heldige med, at naturkonstanterne landede et sted, som gjorde det muligt, at liv kunne opstå. Eller to. Vi lever i et multivers med et uendeligt antal parallelle universer, hvor naturkonstanterne ser anderledes ud. Vores univers er så et ud af uendelig mange, som så tilfældigvis er egnet til liv. Det er her, hvor multiverset bliver bragt på banen, som et muligt svar på mysteriet omkring universets fødsel. De kosmiske terninger bliver altså ikke bare rullet en enkelt gang, men nok et uendeligt antal gange, indtil vi fik et univers, som vi kunne leve i. Før vi ser på, hvordan vores hypotetiske multivers fungerer. Ideen til den her video kom fra en af jer. Så hvis der er et emne eller et spørgsmål, som I gerne vil have, at vi kaster os over, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tak. Okay, så hvor kom vi fra? Velkommen til multiverset. Uendelige antal universer med uendelige muligheder. Måske et univers, hvor tyngdekraften er kraftigere. Og derfor har menneskearten også udviklet sig helt anderledes. Eller måske bare et univers, som ligner vores, bortset fra, at du har blåt hår. Hvem ved? Fordi problemet er, at vi ingen muligheder har for at se, hvad der ligger uden for vores univers. Så dig og de mange forskellige udgaver af dig selv i andre universer kan desværre ikke få jer en snak. Men hvor mange af jer er der så? Ja, det ved vi så heller ikke. Men den såkaldte mangeverden-fortolkning har et bud. Og nu bliver det om muligt endnu mere kompliceret, fordi den kombinerer multiverset med kvantefysik. Kvantefysikken beskæftiger sig med fysikken bag små ting, som opfører sig mærkeligt. For eksempel den her elektron i kredsløb om en atomkerne. I den normale fysik kan vi beregne, hvor billardkuglerne er på vej hen. Men med elektroner og kvantefysikkens mærkelige verden er det ikke muligt. Vi kan kun forudsige sandsynligheden for, at den for eksempel dukker op her. Det vil groft sagt sige, at vi slår en terning om, hvor vores elektron dukker op. Vi kaster terningen, måske en etter, ingen elektron. I mange verdenfortolkningen forklarer de den mærkelige tilfældighed ved, at terningen lander med alle sider opad, bare i hver sit univers.
Terningekastet skaber en ny gren i virkeligheden. Gren på gren på gren, som spreder sig ud i uendeligheden. Hvor mange af dig er der så? Jo, med et uendeligt antal universer er der et uendeligt antal udgaver af dig. Det er dog langt fra alle, som er fan af ideen om et multivers. Netop fordi, at vi ikke kan observere andre universer end det, som vi selv bor i, så er der nogen, som rent ud sagt kalder multiversteorien uvidenskabelig. Det er jo svært at bevise en teori, som du ikke kan teste. I den anden lejr har vi Andreas Mogensen, som tror på muligheden for et multivers, men også den hæderkronede fysiker Martin Rees. Han har udtalt, at han tager multiverskonceptet så seriøst, at han stort set vil satse sin hunds liv på det. Vi har linket til artikler fra både en fortaler og en modstander nede i beskrivelsesboksen. Så, lever vi i et multivers? Umuligt at sige med sikkerhed, men det betyder ikke, at der ikke er forskere, som forsøger at trænge igennem og finde et svar. Danske forskere har for eksempel lavet en formel, som kan beregne sandsynligheden for, at der findes andre universer. Det kræver bare en hel masse vanvittigt komplekse beregninger og statistikker, som vi ikke har endnu. For eksempel Drakes ligning, som beskriver fordelingen af intelligent liv i universet. Derfor er den danske formel mere en guide til, hvordan matematiske beregninger kan skrues sammen for at undersøge sandsynligheden for andre universer. En af forskerne bag, Jakob Storstrup, forventer selv, at der kommer til at gå en generation, før formlen kan opgraderes til en version 0.1, og få os bare en smule nærmere et svar. Men nogle forskere er ikke engang sikre på, at vi vil forstå det svar, som formlen kunne give os. For eksempel Martin Rees fra før. Han siger, at ligesom aber aldrig kommer til at forstå kvantefysik, så kan det nemlig også være, at svaret på, om vi lever i et multivers, er så komplekst, at det ligger ud over menneskeartens fatteevner. Så måske i en fjern fremtid, hvor vi alle sammen er blevet til menneske-AI-hybrider. Om det er en deprimerende eller spændende konklusion på vores eventyr gennem multiverset, ja, det må være en smagsag. Det var alt for i dag. Vi håber, at det her er et parallelt univers, hvor du giver videoen et like og måske trykket på abonner-knappen. Og hvis den her udgave af dig har brug for mere at se, så kan den jo se den her video om superledere ved stuetemperatur. En teknologi, som kan gøre science fiction til virkelighed.